Når I har en stor koncert i Nibe, så er der ikke så mange, der skriver om den, der er ikke så mange, der er opmærksom på den. Hvis Tinderbox eller et eller andet har den, så kommer pressen. Hvad er det for nogle problemer, vi oplever i udkantsområdet i forhold til at skabe store ting? Jamen altså, vi er i hvert fald rigtig, rigtig afhængige af lokale medier i Nordjylland for eksempel, fordi at vi ikke får den der, hvad skal man sige, nationale landsdækkende dækning, og det er toft, altså vi skal fejde noget mere for det, og vi er også ærkære, så det går også lidt ondt, og det kan godt være lidt demotiverende. Nu repræsenterer jeg en stor festival, men der er jo også masser af små græsrodsarrangementer i yderområderne, som har rigtig meget behov for også at føle, det nytter noget, det her. Der kan man godt stå lidt alene med det, og det kan være frustrerende. Det kan være frustrerende, når man føler, at man har en god historie, et godt produkt, og som man ikke berører ved, og så den dårlige historie er der, så er vi der med det samme. Der er sådan et godt eksempel med, at vi var faktisk i P3-nyhederne for et par år siden, og det er vi jo normalt glade for, når vi er det. Det år havde politiet lavet en rigtig, rigtig stor indsats, forebyggende indsats mod narko, og havde været til stede med en kæmpe indsatsgruppe, og det er vi også glade for. Og så finder man selvfølgelig noget narko, når man har rigtig mange hunde ude. Nordlands politi gik dengang frem og sagde, at det havde været forbavsende lidt, man havde fundet i forhold til, hvor stor indsatsen havde været. Hvorimod P3 Rennyheden, de gik ud og sagde, at der var narkoproblemer i Nibe. Og det er sådan et, så vil man bare ønske, at man også engang kunne få lidt credit, når man offentliggør et fedt navn, eller når man egentlig har en fed historie at fortælle, men der er vi altså ikke eksisterende. Og det tror jeg generelt for Nordjylland, eller for yderområderne. Men en ting, det er jo pressen, og det er jo ikke noget, som de umiddelbart i hvert fald derinde kan gøre ret meget ved. Og det kunne man da godt, når det er licensfinansieret. Ja, det kunne man selvfølgelig godt. Det kunne man da så. Det, de kan gøre noget ved måske, det er hele den her fokus på København, og at der måske er knap så meget heroppe af. Det er jo altså også den, I lider en lille smule under. Ja, det må man sige. Der er vi da meget afhængige af at have sådan et talerør, som huset derinde er fyldt af, når der skal læses om. Altså jeg vil sige, vi har en brancheorganisation, Dansk Live, så vi har enormt meget nytte af, og blandt andet i forhold til at komme ind på de bonede gulve og fortælle nogle sager, for vi er dybt afhængige af at have national opbakning, også politisk og embedsmandsmæssigt.